Hej og velkommen til tredje del af den her tutorial-serie om, hvordan man laver et super hastighedsoptimeret website. I den her del der vil jeg komme lidt ind på navigationen. Jeg vil beskrive, hvordan man laver en horizontal menu med CSS-propertiesne Display Block og Float Left. Vi skal også have et baggrundsbillede ind på menuen, og det skal vi have til at skifte afhængig af, hvilken side man er på. I den forbindelse der vil jeg så beskrive, hvordan man kan bruge to CSS selectors på samme tid. Til at starte med har jeg gjort baggrundsbilledet til navigationen klar. Som I måske ikke kan huske, så var det sådan lidt speciel navigation med sådan nogle faneblade, hvor den valgte sides faneblade så skulle være øverst, og så skal de andre faneblade ligge i sådan en trappe op til den valgte side. Derfor skulle man tro, det var nødvendigt med fem forskellige baggrundsbilleder, afhængig af, hvilken side man er på. Men i stedet for har jeg valgt at samle de fem billeder oven på hinanden i et billede, så det kun skal load én gang. Hver enkel række eller version af baggrundsbilledet her er 37 pixels højt. Og ved hjælp af CSS-propertyen Background Position, der kan vi så offsette det, afhængig af hvilken del af billedet der skal vises. Jeg har eksporteret billedet som et indekseret PNG billede med 64 farver. Som man kan se her i Dreamweaver, så har jeg lavet en navigation der består af en div med en class der hedder nav, og ind i den har jeg lagt links til de respektive sider. Som I kan se, så har alle siderne en PHP filendelse. Og det er fordi senere i den her serie af tutorials, der vil jeg arbejde med at lave sitet dynamisk. Men hvis man bare vil arbejde med et statisk site, så kan man bare linke til HTML-filer. Nu går jeg så i gang med at definere nogle CSS-regler for vores nav-class. Og jeg går også ind og definerer nogle regler for de A-tags, altså links, som der er inde i div'en. Og jeg starter med at sætte baggrundsbilledet ind. Så jeg skriver background image, og så navigerer jeg hen til mit billede her. Vi skal også give navigationen en højde. Og hver række i billedet var jo som sagt 37 pixels høj. Så vi skriver 37 pixels. Og så slår jeg også lige background repeat fra. Det gør jeg ved at skrive background repeat, no repeat. Background position, som jo er den property, der afgør, hvilken fane, der bliver vist, den venter vi lige lidt med. Og når vi kigger på, hvordan det ser ud her i Firefox, så har vi fået baggrunden på plads nu. Vi mangler lige at få linksene placeret rigtigt, så jeg går lige ind og styler dem. Jeg vil lige først give dem den rigtige font, og jeg har valgt den font, der hedder Courier eller Courier New. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Og den har jeg valgt at give en fontstørrelse på 18 pixels. Jeg skriver font size 18 pixels. Så kan vi bedre se, hvor meget vi skal flytte vores links. Og vi kan se, at de skal både flyttes lidt ned, og de skal distribueres ud til højre. Det er meget nemt at flytte dem ned. Vi kan enten give linksene noget mount top, eller vi kan give parent elementet noget padding top. Jeg vælger det sidste her og giver den 7 pixels. Det skal jeg lige huske at trække fra vores højde. I og med, at paddingen den bliver lagt til højden. Godt, så skal vi have dem på deres vandrette positioner. Og der er vi nødt til at lave et lille tweak her. Linksene her, det er inline elementer. Nej, vi skal give dem en bredde, så jeg giver dem her 130 pixels. Men for at det kan have nogen effekt, så må vi bede linksene om at opføre sig som blokelementer.
Så vi skriver display block. Nu kan vi se, at linksene de opfører sig ligesom blokelementer. De ligger så oven på hinanden. Men vi vil jo gerne have dem på række, så vi skriver float left. Nu kan vi se, at det begynder at ligne noget. Afstanden mellem linksene er sådan set rigtig nok, men vi skal have flyttet dem lidt til højre. Det går ikke at give linksene margen, for så flytter de sig mere og mere i forhold til hinanden. Men vi kan gå ind her og give parent-elementet padding left. Og der går jeg ind og giver den 20 pixels. Okay, man skal godt nok have en bred smag for at synes, det er pænt med de der streger under linksene. Jeg tror jeg aldrig, jeg har set et design, hvor de er på, i hvert fald ikke i navigationen. Dem går vi lige ind og fjerner. Og det gør vi bare ved at skrive text decoration none. Og vi giver dem lige en farve med det samme. Som jeg har sagt så mange gange, så har jeg skrevet det ind i skitsen, og så er de jo lige ved hånden. Vi giver også lige linksene en mouse over farve eller hopper farve. Så der skriver vi bare nav A, colon hopper. Og den har jeg også lige ved hånden her. Sådan, så er linksene på plads, helt uden at vi har været nødt til at rode med tables eller lave andet griseri end i HTML-koden. Der står kun det rene indhold. Før vi går videre, så vil jeg godt lige rette et par ting her. Jeg laver lige vores class nav om til et id-nav, fordi jeg gerne vil have en selector til på den div. Og den selector, den skal så være afhængig af, hvilken side man er på. Nu er vi på hjemmesiden, så jeg skriver class nav home. Og så retter jeg selvfølgelig også lige selector-symbolet inde i CSS-koden fra punktummet til det her hash-tegn, eller hvad det hedder. Så bliver det sådan, at på hver enkelt side skriver vi en forskellige class på den her div. Og så kan vi lave nogle forskellige regler for background position, afhængig af hvor vi er. Jeg vil også lige rette en anden ting. Hvis vi ser her i browseren, så er der en kant her. Og det er fordi, jeg har lavet billedet for højt. Så jeg går bare ind i CSS-koden og ændrer højden til 23 pixels i stedet for. Sammenlagt med den padding, vi har på 7 pixels, så giver det så 30 pixels. Og nu kan vi se, at kanten er væk. Nu kommer vi endelig til det sjove, nemlig for positionen af vores faneblade. Så jeg går ind og skriver nogle regler for den nye class, vi lavede. Nav home. Og så skriver jeg background position. Fra venstre er det bare 0 pixels offset. Og hver række i baggrundsbilledet er 37 pixels højt. Så derfor kan man ved hjælp af 37-tabellen lynhurtigt regne ud, at for at komme ned nederst i billedet, hvor rækken for vores homepage er, så skal man skrive 148 pixels offset fra toppen. Eller faktisk minus 148 pixels. Så kopierer vi bare hele pivetøjet.
Og så kan vi lave en ny class for vores about-side, var det. Og vi laver også en for vores, hvad var det, den hed, galleri. Gallery. Og for news. Og for contact. Og så skal vi bare justere offsettet med 37 pixels på hver gang. Og det er 111. Så kommer vi op på about-siden. Og det er 74. Kommer vi til gallerisiden. Og eller gallerifanebladet, og 37, så kommer vi til newsfanebladet, og 0 pixels selvfølgelig. Til sidst, så kommer vi til contactfanebladet. Nå, det virker ikke. Jeg har nok skrevet noget forkert. Jeg pauser lige, mens jeg finder ud af, hvad det er. Ja, jeg har fundet fejlen. Jeg havde glemt et K i background position. Og det er typisk, når man har lavet en linje, som man har kopieret rigtig mange gange, så er det helt sikkert, at den indeholder en fejl. Så man skal rette det 1000 gange også. Nå, men nu virker det. Vi har på hjemmesiden vores class nav home. Og vi kan se, at nu er det det rigtige faneblad, det der svarer til forsiden, som der er valgt. Og så er det sådan set egentlig bare at gå ind på hver side, man laver, og ændre navnet på klassen. Nu leger jeg lige, jeg laver about-siden, og så skriver jeg selvfølgelig bare nav about, så kan vi se, at about-fanebladet er det aktive. Tilsvarende, når man laver gallery-siden, så skal man selvfølgelig bare giv den et class name på nav gallery. Og så kan vi se, at galleribanebladet er i fokus. Og sådan kan man blive ved. På en statisk hjemmeside er den her løsning helt fin. Men i næste afsnit, der kommer der til at ske løjer, for der tager vi det skridtet videre, og jeg viser, hvordan man får det her til at virke, hvis man har en dynamisk side, hvor man inkluderer headeren og menuen, så de kun udgøres af én fil. Og så viser jeg, hvordan man kan få PHP til at generere automatisk de class names, som vi har skrevet ind manuelt her. Jeg vil også vise, hvordan vi ved hjælp af JavaScript kan få fanebladene til at skifte som hover-effekt. Tak fordi I så med.